Hvad har du til mig i dag? Godt, du kom. Vi har en opgave til dig. Og den skal fuldføres i dag. Du skal tage til domkirken. Aha. Der ligger en kiste ved alteret. Det her er vores sidste brik i vores puslespil til, at vi kan udføre vores næste mission. Vi har brug for den kiste. Modtaget. Security. Nå for fanden. Du slår mig bare ihjel. Okay, så jeg slår mig bare ihjel. Ja, det har jeg lige sagt jo. Hvad? Du skal bare gå over og slå mig ihjel. Hvad siger du? Gå nu bare derud. Okay. Oh, du er allerede tilbage. Missionen er fuldført. Jeg har medbragt kisten, som du bad om. Oh, fremragende. Og hvad med min belønning? Nå ja, ja. Men giv mig kisten, så får du på det. Mange tak. Perfekt. Det er så perfekt. I feel good. I knew that I would not.